Okay, vi skal tage ned og bade i åen. Og det fucking regner og er pissekoldt. Du skal filme os. Ja, jeg tror. Det bliver fucking koldt, det gør. Kæft, vi dør, mand. Dør cool. Ja, jeg ønsker os held og lykke. Okay, nu optager vi sådan rigtigt. Og de skal komme i åen. Jeg tror ikke, de gør det. Okay, vi gør det her. Nej. Gå ud. Væk. Okay, vi gør det her. Shit for jer. For jer. Kom for jer. Only for you. Say Otter. Vi tager jer. Jeg sætter mig først ned. 2, 3. Ja, I skal helt ned. Det er ned med hovedet og det hele. Jeg vil se jer tage en runde. Jeg fik mærke min fod. Og så den. Okay, en gang til. Jeg tæller til 10, og så har I bare helt nede. Jeg tæller til 3, gider jeg tælle så længe. 1, 2, 3. Og så tager vi lige en gang til. Ja, vi tager svømmer ned til. Anna, gør du det? Fuck, mand. Det gør jeg. Det er koldt. Fint så. Au, så var det steg. Men det er skømme her. Okay, så er det så nok? Er det nok? Har du så ikke på lungebetændelse? Anna tager lige en tur til. Og en til. Du skulle fandme vide, hvor meget must vi har været. Det er kraftigt med at vide, hvor meget vi har lidt. Hvorfor så meget svamp de har nu? Jeg kan næsten ikke stå på min fod. Så at hun selvfølgelig vælger at... Wow! Skade. Anna på det. Var minus 10 grader. Ej, gå væk. Anna, du byder på din fod. Ja, det var det, jeg sagde i går. Og ej, det skal vi lige have et billede. Skal du have et billede? Anna, hun er så klar. Okay, hej. Nu har vi fandme været i åen. Og vi fryser og drikker te. Ja, det er genialt. Det var totalt skadetur. Ja. Kys herfra.